Kom nu, Henrik. Hvad kommer du, eller hvad? Ja, jeg kommer. Det er på gang. Lad os komme afsted. Jeg synes altså lige, at jeg så en mand deroppe. Hvad snakker du om? Hvor kæft, du tåger, mand. Nå, lad os nu få den her lille kano i vand. Lad os komme afsted. Så er du fandt dernede. Så lad os komme. Klar. Så. Yes. Jeg har egentlig fortalt dig om den anden aften med Sanne. Altså det var faktisk sådan, at det startede med mig og René, og vi var ude, og så giver vi en del i max gas, og vi hygger os egentlig helt vildt. Og så på et tidspunkt, så kommer Sanne og Brita, og så siger de til os, at I skal da med ud og spille, I skal med og spille lidt. Jamen, så til ham, at han bare skal følge med hende der med Brita ud, og så... Henrik, hører du overhovedet efter? Ja, selvfølgelig. Ser der lidt halvbleg ud. Er du okay? Ja. Ej, det er ikke sådan noget vandskræk, vel? Nej, selvfølgelig er det ikke krop. Så det er ikke vandskræk? Nej, selvfølgelig ikke. Så du ikke noget imod, hvis jeg gør sådan der? Hej Henrik. Jeg ved, at du for mange år siden mistede din bedste ven, Claus, i en kanoulykke. Helt fra tidernes morgen har mennesket ønsket at rejse i tiden. Kom med, Henrik. Det kan jeg måske hjælpe dig med. Audio preview.